5 år efter var det min. Den var ellers uopnået. Jo mærkeligere, jo bedre. Sådan noget her. Får du leveret rumklang, så kompenserer hjernen selv for det. Diskant. Hvad skal man diskant? Jeg bruger ikke diskant. Altså min hørelse er perfekt. Der skal ikke skrues op. Det forstyrrer, er nervøs, stritter og virker uorganisk. Tak. Jeg må sige det. I ambient, der må det godt være uhyggeligt. Der har man hele spektret med, ikke? Satan eksisterer ikke. Men jeg har en anden historie. Du skal ikke nævne det for meget. Så kommer han. Prøv at sætte dig ud over det uhyggelige. Alle er flinke i den film her. Okay, der kommer lige en lidt skummel gonge der, ikke? Men altså, det er dit problem, det er ikke mit problem. Hvis du har en djævel på besøg, eller bor inde i dig. Prøv at den dybe der, ikke? Det er jo beroligende, det er jo ikke fordi, jeg vil gøre dig bange. Okay. Det er beroligende, de der dybe lyde. Da jeg var 12 år. De hørte Pixars musik, så fandt jeg ud af, at der var gongs. Det fandt jeg ud i 70, så det hed gongs. Raves dengang, der lå man jo på gulvet i store haller og koksede med lysshow. Og det blev straks besluttet, at det var målet. Endegyldigt mål. Ja, altså Woodstock har de set på en film, og hippier, det har de været nede i en eller anden butik nede i pisseranden, ikke? Jeg havde oprindeligt svoret i 70'erne, at jeg aldrig, never, vil gå ind i et diskotek. Lægen han frarådede mig faktisk at gå på diskotek overhovedet. Det var mit sind for svagt og følsomt til. Han ville godt give mig nogle piller og sådan noget, det ville jeg ikke have. Han sagde bare, at jeg skulle lade mig gå på diskotek. Men der kom jeg så ind alligevel. Men jeg kan også godt se, at når jeg er derinde, jeg fornøjer. Man kan jo ikke høre noget, man kan jo ikke snakke sammen, og man kan jo ikke have ro til at tænke eller noget som helst. Og så smart er jeg heller ikke. Jeg kan godt se, at dem, der vinder, det er jo dem, der er smarte, ikke? Nå, du var bare hippie-nøjer, ja. Jeg tager lidt på mig ned og lidt over det, ikke? Det er sgu ikke nøje. Det er virkeligheden. Det blev 80'erne, det gik hen over på mig. Det kunne have blevet 2005, 2050. Jeg havde gjort det samme. Jeg skulle ikke have rendt rundt i sådan nogle gevanter der, altså. Og tale stille hele tiden. Jeg har jo temperament. Jeg er åndsrocker, sindsrocker. Nervøs, tynd. Lidt speedet måske. Lidt nøje. Men det er ikke alt, der er nøje. Meget af det er simpelthen the real thing. Veganer, det holder max. Jeg er inde i mig selv, er der en veganer. Jeg spiser desværre bare kød. Det er også okay. Men som menneskehed, hvad med at starte med jer selv? Så jeg har sat mig for, at jeg skal smage menneske. Det skal jeg nu. Okay, kan vi spise kød? Jamen, så starter vi os med os selv. Hvorfor skal vi begynde at æde andre væsener? Det er Leslie dem der. Roterende højtaler. Passer til musikken. Og til mit hoved, ikke? Jeg er skæv. Jeg behøver sikkert tage stoffer. Jeg har taget dem, men det går ikke godt. Jeg er bange. Jeg er urolig, nervøs. Jeg er skæv. Musikken er stoffet. Moderne dogmepis. Så får du et stativ for fanden.